Jo. Hvad så der? Jeg gider ikke i dag. Ej, du skal følge mig hele tiden, de dumme kamera. Klokken det der lidt over 3. Og jeg skulle egentlig have været ude og vaske min fars bil og støvsuge den. Fordi det har jeg lovet ham. Det skal jeg også til at gøre nu, men jeg har faktisk sovet. Jeg var lige på computeren ved en 12-tiden, så faldt jeg sgu i søvn igen lige og sovet et par timer og taget en morfar. Så nu må jeg hellere komme i gang. Også med dagens vlog. Det har jeg heller ikke gjort. Skal vi så ikke bare komme i gang? En ting, jeg synes godt om, og som jeg ikke har fået snakket særlig meget om, det er faktisk min nyindkøbte wifi-radio. Det hedder en Lumatron, kan jeg se. Vi kan lige prøve at se den her. Sådan der. Og det er simpelthen en, den er simpelthen med wifi og DAB og almindelig FM-radio. Og det er skidesmart, og så tænker du nok, Drastrup, hvad er en wifi-radio? Prøv at se her, vi tænder den. Bing! Ding. Så skal vi lige have sådan der. Oh. Det er internetradio. Det er skidesmart. Man sætter den altså til sit trådløs internet derhjemme. Og så kan man trykke på det her hjul her. Nu er lyset ikke så skide godt her. Men så kan man trykke på det her, og så kan man for eksempel sige, om jeg vil gerne have station, og så kan man sige, Local Denmark for eksempel. Lad os se alle stationer med netradio. Der er Cool FM, og så er der DR, der lige sidder på 50 millioner netradio, som ingen gider lytte til alligevel. Ut. Og, ja, fedt nok. Og, de har mange. Og så kommer de Go FM, sådan der. Nordea Radio Danmark, jeg ved ikke, hvad det er. Nova, og skal vi lige show den. Der var den, sådan der. Okay, super. God reklame. 100 FM. Men altså, så kan man så simpelthen klikke sig ind på netradio, man gerne vil høre. Man kan så sige, der er jo ikke nogen grund til, at jeg hører ABC eller 100 FM, for den kan jeg jo høre på min almindelige antenne, som man nu kan med en radio i bilen, for eksempel. Det, der gør det smart, det er blandt andet det her. Hvis vi lige får den frem. Sådan. Podcasts. Jeg kan simpelthen hente min podcasts. Okay. Lad os så sige, at jeg gerne vil høre en podcast. Så kommer man ind her. Location. Og nu kunne man godt tænke sig at høre noget fra Europa, jo ikke? Og fra Danmark. Danmark. Sådan der. All shows. Så er der nogen, der har lagt nogle podcasts tilgængelige. Det er selvfølgelig de store. Og der er også noget catpod. Hvad fanden er det? Killer Cat. Tunnelsyn. Lad os prøve at høre det. Fantastisk. Det er der sådan lidt galt med det her. Ødelig påske. Tak. Du lytter til catpod.dk. Tak. Og det er Erling Sidemann, som er ved mikrofonen med en kommentar. Til trods al den kærlighed, vi katolikker har til vores... Hold da kæft. Det er forfærdeligt sludder. Nå, det kan i hvert fald podcast. Det er også rigtig, rigtig smart. Og så selvfølgelig ideen i det her med, at man bare lige kan gå ind og sige, jeg vil gerne høre en radiostation. Det er genremæssigt, jeg gerne vil høre den. Jeg elsker big band musik. Fra Schweiz. Nej, lad os se. Jo, lad os få big band musik fra Schweiz. Radio Crazy Jazz Swing. Yes, lad os få at høre den. Radio Crazy. For bedre en afslutning kan man ikke få på sådan en anmeldelse af Lumatron. DAB, Wi-Fi, internetradio. Når I er vaskehal, også selvom man ikke må, kan I så godt finde på at løbe ind i bilen og sidde, mens den vasker. Jeg elsker det. Det er simpelthen så sjovt. Måske også en lille smule barnligt, men jeg kan godt lide det. Nej, det er det. Og så blev der sagt tallerkener på DR, og det er vist mit tegn til, at vloggen skal ud for i dag. Der er ikke sket super meget i dag.
Sådan er det jo med nogle dage. De kan godt være lidt korte. Men jeg vil huske lige at sige, at husk nu at bruge mit spørg Drastrup tingeltangel, som jeg har tænkt mig at lave. Altså, du skal bare stille et spørgsmål ned i kommentarboksen, og så vil jeg tage det op i senere vlogs og svare dig på det så godt, som jeg overhovedet kan. Og nu er jeg jo rigtig, rigtig god til at svare på ting og sager, så, så det skulle være muligt, at jeg kan svare på nogle af dine spørgsmål. Og så husk vlog-forumet på Facebook. Du må meget gerne blive ven derinde. Jeg har ikke fået gjort så meget ved det i dag, men der skulle gerne komme flere og flere til. Og linket ligger jeg selvfølgelig igen i kommentarboksen, så du kan klikke dig ind lige fra YouTube af. Og hvis du ikke har en YouTube-profil, så synes jeg, du skulle fange dig ind, sådan at du kan kommentere på det, jeg laver, eller give thumbs up eller thumbs down, hvis du ikke kan lide det, jeg laver, eller hvis du godt kan lide det, jeg laver. Og ellers så må du ellers bare have en rigtig, rigtig, rigtig dejlig dag, aften, nat, eller hvad det nu end er, når du sidder og kigger det her. Husk, det gør ikke noget, at du anbefaler det her til nogle andre, så der er flere, der kigger med. Det varmer lidt mig, når det, jeg laver, det bliver set på. Kan du ellers holde dig lækker? Tak fordi du kiggede med på det her afsnit af min vlog. Husk at besøge mig inde på Twitter, twitter.com/cdrastrup, eller på Facebook, facebook.com/drastrup. Vi ses i morgen.